Mine forældre er stadig op. Okay. Skal du give mig ind og sige hej? Nej, jeg kan ikke gå ind i det her tøj. Okay, jeg siger. Hej. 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 Hvad er det? Det er Karsten. Hej, Karsten. Hej. Hej, jeg hedder Birgitte. Hej, godt at møde dig. Nå, det er sådan, du ser ud. Nå, skal du have en krammer, skal du? Hej. Og velkommen. Tak, Karsten. Ja. Nå, det ser ud som om, I har haft det sjovt. Ja, Ja. Vi har haft gæster. De er lige gået. hyggeligt. Meget hyggeligt. Ja. Er I skidefulde? Far. Nå, men vi vil egentlig også bare sige hej. Men jeg tror, vi smutter op igen. Nej, I skal da have nogle øl med op. Kom her. Værsgo. Tak. Hvad er det, du er klædt ud som? Jeg er Aladdin. Ja. Bare Aladdin. Aha. Hvad med Melissa? Nå, hun er Hitler. Det var sådan en temafest. Nå, okay. Hvad var det for et tema? Historiske personer. Jamen, jeg misforstod det lidt. Nå, tak for det i hvert fald. Hey, vent lidt. Jeg skal sgu have nogle flere. Jeg synes, Aladdin og Hitler skal lade være at drikke. Værsgo. Det er jo fredag, ikke? Tak, Melissas far. Melissas far hedder Stig. Er det, men altså, vi er på vej i seng. Det er simpelthen for højt, det her. Ej, far. Jeg gider det. Jeg gider ikke høre det så højt. Okay, sov godt. Gå ud. Ja. Ej, undskyld, mine forældre, de er helt vildt pinlige. Jeg synes altså, de er søde nok. Og det værste, ikke? Det er bare, at deres værelse er lige derinde, så man kan bare høre alt, hvad der foregår. Så snorker de, eller hvad? Ja, også det, men altså... Nej. Når de... Nej! Nej, det gør de ikke. Nej. Jo, det gør Karsten. Og min far, han er så klam, når han stemmer. Så det er bare sådan noget, Birgitte! For helvede, det er sgu da for klamt, mand. Forældre har boller, det er sgu da noget af det mest ulækre. Du er. Ja. Birgitte. Birgitte, du er så dejlig. Stig! Stig! Jeg kommer. Kommer du? Karsten, tag lidt vand. Tak. Prøv at se, om du kan få noget ned i maven. Nu skal jeg tage et glas. Klarer du den? Ja. Ja, det er fint.
Hej Carsten, godmorgen. Godmorgen. Skal du have noget morgenmad? Nej tak, jeg var på vej hjem, så... Har du set Melissa? Ja, hun er til squash sammen med Birgitte. Jeg tror, de er tilbage om en times tid. Har hun ikke sagt noget? Nej. Nå. Nå, men jeg var også på vej hjem, så... Undskyld, Carsten, har du ikke andet på end det der? Vil du ikke låne en trøje? Jo, det vil jeg egentlig gerne. Ja, lad os nu se. Nå, ved du hvad? Tag du bare den her. Ja, tak. Ja. Ja. Jamen, du kan bare få den tilbage her en af dagene, så. Nej, det skal du ikke tænke på. Jeg går aldrig med den. Det er en, jeg har fået Birgitte på et eller andet tidspunkt. Okay. Ja. Hvorfor står der sådan 2 ender derovre? Det er, fordi jeg har skudt dem. Nå, så du går på sådan noget jagt, eller hvad? Ja. Altså, jeg er jo ikke professionel, vel? Det er bare sådan noget hobby noget. Fantastisk. Det skulle alle mennesker prøve på et eller andet tidspunkt. Det er jo ikke, handler jo ikke bare om at skyde dyr. Det er jo noget med at komme ud i naturen, ikke? Og tidligere om morgenen sidde ude ved en skovsø og drikke varm te og underbær. Så kommer inderne på et tidspunkt, og så skyder man dem, ikke? Det er jo derfor, man sidder der. Jeg tror rigtig godt, at mine forældre kan lide dig. De har i hvert fald inviteret os med op i sommerhus i weekenden. Okay. Hvad siger du så? Jeg sagde sgu da nej. Så har vi hele huset for os selv. Ja, selvfølgelig kun, hvis du har lyst til at komme over. Selvfølgelig er det. Altså... Vi kan godt tage med op i det sommerhus, hvis det er. Ej, der er pissekoldt nu. Ja. Jamen altså, jeg siger bare, jeg er ikke noget imod det, hvis du har lyst til det. Ja, okay. Men jeg gider ikke. Fint. Det lader vi være. Men kunne det egentlig ikke være meget hyggeligt at tage med sådan, altså at tage et sted hen, hvor vi ikke bliver forstyrret af alt muligt hele tiden? Jamen, det er bare fordi, altså... Jeg ved, at hvis vi bliver hjemme, så skal jeg garanteret hjem og hjælpe med noget hele tiden, og det... Så er det måske meget rart at være taget lidt væk. Bare os 2. Okay, men det kan vi godt så. Mener du det? Ja. Ja, okay. Det er vi godt. Hvis det er det, du har lyst til, så. Perfekt. Bare stil den her. Tak skal du have. Hey, Carsten. Vi skal være her. Ja, det er jeres hus. Okay. Ej, hvor fedt. Er du syg på det? Ja. Hej. Hej. Skal jeg hjælpe med noget? Ja, det må du faktisk godt. Du må godt smide noget af brændet op i kurven. Ja, selvfølgelig. Det er et dejligt sommerhus, jeg har her. Jeg synes det ikke. Jo. Du er fandme, tror jeg, glad for det. Det er så hyggeligt, at I tager med herop. Ja. Sig mig, hvor længe har du og Melissa egentlig kendt hinanden? Jo, vi har kendt hinanden et stykke tid, jo. Men vi har været sammen i snart en måned. En måned? Ja. Jamen, er det ikke noget, der skal fejres så? Ja, månedsdag eller hvad? Ja. Ja.
Det skal det faktisk. Du skal ikke sige til Melissa. Det er lidt en hemmelighed. Nå. Men jeg har købt 2 billetter til en koncert med et band, vi er helt vilde med. Okay. Som vi så skal ind og se der. Og hun ved ikke noget. Nej, men det skal fejres lidt. Det bliver hun glad for nu. Ja. Har du prøvet at flække brænde nogensinde? Nej. Så skal du lære det. Kom her. Det er en vigtig ting for en mand. Ikke? En gang i sit liv at have flækket brænde. Kom. Det er meget godt at kunne, hvis man vil imponere sin kæreste. Ikke? Tag fat her. Den er tung, men hele den der vægt, som øksen har, den skal du bruge til at ramme lige her. Sådan. Der skal den bare sidde, ikke? Du lader den bare falde stille og roligt. Ja. Ikke noget med at bruge kræfter, vel? Nej. Værsgo. Okay. Op igen. Du kan også vende den om. Og så. Sådan! Sådan, mand! Ikke? Yes! Sådan, det var næsten første forsøg. Ja, det godt. Ja, det var fint. Så ligger der ellers sådan en ordentlig bjerg her, du bare kan gå i gang med. Nå, er der nogen, der skal med på jagt i morgen? Op igen. Aha. Nå, hvad med dig, Melissa? Det tror jeg ikke, jeg skal. Hvad siger du, Carsten? Skal du med og skyde ænder? Ej, far, det gider han altså ikke. Nej tak. Nej, det var nok ikke meget særligt. Nej, det var Så må jeg tage afsted alene. Igen. Igen. Synd for mig. Ja, meget. Det er simpelthen så hyggeligt, du gider til med. Ja, selvfølgelig. Det lyder skideskægt. Jeg har altid godt kunne tænke mig at tage med på sådan en andejagt der. Er det rigtigt? Ja. Det er simpelthen også bare dejligt. Men du skal altså ikke tro, at vi bliver vel modtaget, når vi kommer hjem, hvis vi rammer nogle ender. De hader det. Begge to, især Melissa. Det kan jeg godt forestille. Hvad hun ikke har kaldt mig gennem tiden, der. Far, din mor dog. Det er rigtigt. Men altså, hun vil jo godt spise dem, når det bliver juleaften, ikke? Men der går mange ender derude i dag, eller hvad? Ja, det er højsæsonen. Der er masser. De sidder bare derude og venter. På at blive skudt. På at blive skudt, ja. Men du skal være forberedt på, at der kan godt gå noget tid. Altså, nogle gange sidder man sgu derude både 2 og 3 timer. Man ved det aldrig. Det er det, der er fantastisk. Det kræver bare tålmodighed. Men det er fint, ja. Jeg har masser af tålmodighed. Det er godt. Det er det vigtigste. Så er det faktisk lige om på den anden side her. Lige om lidt, så kan du skimme søen. Så skal vi... nej. Mit andet kald. Jeg ved, om jeg har glemt det. Jeg har lagt det. Hvis jeg er nu heldig, så ligger det hernede. Nå, det var jeg ikke. Hvad gør vi så? Der var det. Hvordan virker den der? Sådan her. Er det ikke fint?
Det var sjovt. Hvor ligger det igen? Og når ænderne hører det, så kommer de på vingerne. Det er fuldstændig uundværligt. Så jeg vil være der. Så lige tjekke. Vi har det ene. Undskyld. Det. Jeg tror ikke, der kommer nogen ender i dag. Nej. Det kan jeg mærke. Vi kører hjem igen, ikke? Jo. Hej. Hej, skat. Hej, Carsten. Nå, du tog med alligevel. Ja. En kort tur, hva'? Ja, der var ikke rigtig nogen ender. Nå, hvor irriterende. Meget. Gider du ikke lave sådan noget vand over, hvis det kan ses? Du kan godt lide min far, ikke? Jo, han er meget flink. Det kan jeg godt mærke på dig, at du synes. Undskyld, hvad du snakker om? Det er i sommerhuset, eller... Altså, det virker bare som om, at I havde det rigtig godt sammen. Ja, det sgu da ikke godt sammen. Det er os, der har det godt sammen. Ja, det ved jeg godt, men... Jeg siger også bare, at jeg er glad for, at du godt kan lide min far. Du skal lade være med at snakke om sådan noget der. Altså... Er det nu forkert, at jeg siger, at du godt kan lide min far? Og jeg er rigtig glad for, at I har et eller andet sådan mand til mand, og I... Mand ikke til bare- mand? Du vil gerne op i det sommerhus der, og hvad var formålet med at tage det op? Var det ikke, at det var os to, der skulle være sammen? Formålet var sgu da ikke, at jeg skulle være mand til mand med din far. Det har sgu da heller ikke været. Undskyld. Dumme. Søde. Tak for mad. Dejligt. Det var rigtig godt. Ja.
et med service, hvis. Værsgo. Ja. Du er lækker, skan. Godt. Jeg tænkte alligevel sige undskyld for det der sidst. Jamen, det er helt i orden. Fint nok. Er det okay, så slap dog af. Du skal altså ikke hjælpe mere. Hold da op, jeg fik et chok. Hej. Hvad så? Kan du se senere? Men jeg skal jo til den der squash-turnering med min mor, så jeg kommer først sent hjem, desværre. Hvad med i morgen så? Jeg har en aftale med Amalie. Vi kan aldrig ses. Ja, vi kan aldrig ses. Savner du mig virkelig så meget? Jeg bliver så nødt til at smutte med. Jeg ringer til dig senere, okay? Ja, sådan er det. Hej. Hej. Jamen, der er slet ikke nogen tvivl. Og han ved det også godt. Ja, Mads, jeg bliver nødt til at løbe. Okay. Hej, hej. Hej, Karsten. Hej, Stig. Er Melissa hjemme? Nej, det er hun ikke. Hun er til squash sammen med Birgitte. Jeg tror først, de kommer sent. Jeg er lige kommet ind ad døren. Nå, okay. Ja. Jo, nu skal vi se, jeg har taget den trøje, der lånt. Okay. Lånt af dig. Tak skal du have. Du ser lidt. Jeg håber, du har fået gået med den. Ja, hele tiden. Okay. Men jeg siger til Melissa, at du har været her. Så. Nej, det er fint. Det behøver du ikke. Det... Okay. Nå, ja, hej igen. Hej, hej. Karsten? Har du lyst til at komme indenfor et øjeblik? Skål. Tak. Ja. Hvordan går det i skolen? Nå, det går fint nok. Jeg kom til at pjekke fra biologi i dag. Jeg havde glemt at lave sådan en aflevering. Så var det pisse bare lavet, som om jeg var syg, så kan jeg aflevere den næste gang. Okay. Ja, det var faktisk Melissas skyld. Vi har været meget sammen her på det sidste, så jeg overtalte mig bare til at lade være med at aflevere den.
Så det var Melisses skyld. Ja, det var. Hun er så glad for dig. Ja, det er så dejligt. Hun snakker om dig hele tiden. Som om det er det helt rigtige. Det er jo skønt at se. Men jeg er jo ikke den store pjektype. Jeg tror sgu aldrig, jeg har pjekket. Undskyld. Jeg ved ikke, hvad det er med mig. Så. Jeg ved godt, hvordan du har det. Jeg forstår det godt. Tro mig, jeg forstår det rigtig godt. Hej. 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 Det var aflyst. Hvorfor nu det? Eller aflyst, jamen der var overtegnet. Det er Irriterende, ja. Ja. Så der. Hej, Karsten. Nej. Hej. Nå, hyggeligt. Ja, han kom lige forbi. Hvad laver du her? Jo, men jeg skulle... Han kom for at aflevere trøjen, den han har lånt af mig. Du ved den, som du har givet mig, den jeg er så glad for. Det var lige i nærheden, så det... Hey, Hey, Jeg har punket om lidt for at komme og aflevere den. fik du mig alligevel at se, hvad? der var jeg heldig. Har du lyst til at blive og spise? Ja, men det vil jeg rigtig gerne. Nå, herligt. Det vil jeg rigtig gerne. Hyggeligt. Det er da fint, ja. Det er da irriterende, at hun har aflyst. Hvorfor ringer I ikke rundt? Jamen, du må jo spørge mig om. Gæster, de har været som helst døde irriterende. Nede på jorden med mig. Så I må finde noget andet der. Jamen, vi kunne have biffen. Vi kunne have biffen. Få det at leve ikke før. Nej. Skal du med op? Ja, kom nu. Yes. Hvor er du så sur? Hvad? Sur. Ja, lad lige høre. Ja. Hvad er der? Er der noget galt?
Det er noget, jeg er nødt til at fortælle dig. Okay. Hvad? Jeg har mødt en, som... Jeg mødte en, som jeg kom til at være sammen med. Det er ikke noget med dig at gøre, det er overhovedet. Det er bare... Hvem er hun? Hvad? Det er ikke en hund. Det er en fyr. Altså, det kan også være, at det går over igen. Det ved jeg ikke. Jeg synes, du skal gå. Melissa, jeg er helt vildt ked af det. Du skal ikke røre ved mig. Du skal ikke røre ved mig, sagde jeg! Skrid med dig! Skrid! Jeg går nu. Okay, hej. Ses. Sig, må jeg ikke lige tale med dig i 2 minutter? Jo, selvfølgelig. Ja. Jo. Jeg vil bare sige, at jeg ikke kommer sammen med Melissa mere. Hvad? Nå. Jamen, det er jeg virkelig ked af at høre. Nå. Jo, så vil jeg lige høre, fordi jeg har stadig de der 2 billetter til den koncert. Hvad? Jamen, Carsten, hør her. Jeg kan ikke. Jeg er glad for, at du spørger mig, men det kan jeg ikke. Jamen, jeg tænkte også bare lige, at jeg vil spørge. Ja, men jeg er glad for, at du spørger. Men det går ikke. Nej. Jeg kunne også bare gå en tur eller noget. Nej. Jeg bliver nødt til at sige til dig, jeg kan ikke se dig mere. Vi kan ikke se hinanden. Sådan må det være. Jeg håber, du forstår det. Ja. Det forstår jeg godt. Godt. Ja? Jeg skal se film, ikke? Jo. Jeg skal også hjem. Ja, okay. Kommer nu. Ja. Men så kør forsigtigt. Jeg har ikke nogen cykel. Okay, så bare gå forsigtigt, ikke? Ja. Det skal jeg nok. Godt. Bare sige, at jeg er helt vildt glad for at have lært dig at kende. I lige
kommer du? Ja. Jeg kommer nu.